Deskriptiv statistik, grupperede observationer. Vi betragter aldersfordelingen på Læsø. Det er den ø, der ligger der i Kattegat. Danmarks Statistik har på statistikbanken.dk en række informationer om Danmarks befolkning. Blandt andet kan vi se indkomstforhold, alder osv. Her har vi altså taget aldersfordelingen på Læsø som et eksempel. Vi kan for eksempel se, at der er 8 beboere på Læsø, der er 0 år. Og vi kan se, at der er 33 beboere på Læsø, som er 50 år. Vi kan også se, at der er 1.808 beboere på Læsø i alt. Ofte er det lidt uoverskueligt, når en tabel er fyldt med tal som her. Så vi grupperer nu vores aldre i sådan nogle 10-års intervaller. Fra 0 til 9 år, fra 10 år til 19 år, fra 20 år til 29 år osv. i 10-års intervaller. Her har vi stillet det op i en lille tabel med de førnævnte aldersgruppeintervaller. Vi kan se, at der er 121 i aldersgruppen 0-9 år. Der er 152 i aldersgruppen 10-19 år. Vi vil vedtage, at man er i aldersgruppen 0-9 helt op til og med sin 10-års fødselsdag. Og man er i aldersgruppen 10-19 helt frem til sin 20-års fødselsdag. I matematikken har vi heldigvis mængdeklammerne, så det er let at udtrykke sig præcist. Intervallet fra 0 til 10, hvor 10 er med, fordi klammen vender ind mod 10-tallet. Og intervallet fra 10 til 20 er det næste, hvor igen klammen vender ind mod 20, så 20 er med. Det skriver vi op i en tabel på følgende måde. 121 var altså mellem 0 og 10, hvor 10 var med. En hyppighedstabel, den indeholder også noget om frekvensen. Frekvensen, det er hyppigheden i procent, så vi skal altså have fat i antallet 121 og dividere med i alt 1808. Det giver så 0,067, altså 6,7%. Det er vores intervalfrekvens for første interval. Næste, 152, skal igen divideres med det samlede antal, så får vi de 152 i procent, og det er altså 8,4%, kan vi se. Sådan fortsætter vi hele vejen ned. Og til sidst har vi lavet vores hyppighedstabel, i hvert fald med frekvensen. Det ser sådan her ud. Det næste, det er kumuleret frekvens. I den kumulerede frekvens, der kan man hele tiden se, hvor mange i alt, der er under en bestemt alder. Så for eksempel under 10, der er stadigvæk 6,7%. Men skal vi nu se, hvor mange der er under 20 år, så må vi slå de her to tal sammen. Det vil altså vise sig, at der er 15,1%, der er under 20 år. Tilsvarende er der 19%, der er under 30 år. Det er de tre tal lagt sammen. Sådan fortsætter vi hele vejen ned, og så kan vi opstille det i en tabel som denne her. Den giver selvfølgelig 100, fordi alle er jo under 100 år. Så den ender med 100%. Nu har vi en komplet hyppighedstabel. Nu vil jeg vise jer nogle eksempler på, hvad det er, vi kan aflæse ud af den. Kigger vi her, så kan vi for eksempel se, at der er 113 borgere på Læsø, der er mellem 30 og 40 år. Det var jo hyppigheden. Vi kan også se, at der er 6,3% af øens befolkning, som er mellem 30 og 40 år. Og endelig kan vi se, at 25,2% af Læsøs befolkning er under 40 år. Her er de fem nøglebegreber, som man skal kunne tolke og kunne udregne, som vi har gjort her i filmen.